Ej, Ronny, kan du se noget ud af vinduet? Hold nu kejle, hvor er det sindssygt det her. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Ej, så skal vi ind. Spændende, hvor er vores seng er. Gud, ja, for fanden. Ej. Bare helt med farten, der holder en bil her. Ja. Hvad siger du, min skattepige? Der flyver derude. Var der en drage, der flyver derude? Ja. Ja. Hvad var det? Nu er jeg lige ved at lave en film om det her vilde sandstorm. Kunne du se den? Ja, lige om lidt må du se. Det føles som om, man er i sådan en gyserfilm. Lige før du skal køre helt op til døren, når du kommer hjem. Må man tegne en?